Flere og flere steder i industrien passerer emnerne i dag så hurtigt, at det menneskelige øje ikke kan følge med. Når der for eksempel opstår en fejl på en produktionslinje, kan det være uhyre svært at finde ud af, hvad det var, som gik galt. Den slags fejl koster hver dag landets produktionsvirksomheder mange ærgelser og store summer penge. For det kan tage evigheder at finde sådanne fejl. Det kan også betyde, at man på en produktionslinje måske sætter farten unødigt ned for at undgå alt for mange stop. Men der er en løsning på problemerne. Vi har et problem derude med en lukker. Den brokker ret tit. Er lukkemaskinen? Ja. Så med fat i Magic'en, ja. Med Magic Eye i kufferten kan fejlene nu, i langt de fleste tilfælde, afsløres og udbedres hurtigt og effektivt. Magic Eye er et nyt, kompakt og bærbart kamerasystem, der klarer fejlfindingsopgaver ved fuld hastighed på produktionsudstyret. Magic Eye består af et digitalt kamera, en lyskilde samt en PC med et interface, alt sammen pakket i en bærbar flightcase. Mobiliteten og den robuste flightcase gør det nemt for montøren at bringe systemet med på flyrejse. Magic Eye kan med få minutters instruktion nemt betjenes. Kameraet er så lille, at man næsten kan placere det hvor som helst. Når Magic Eye aktiveres, optager systemet hele tiden. Systemet kan optage op til 240 billeder i sekundet, og når en fejl opstår, modtager systemet via PC'ens interface enten et signal fra linjen, så optagelsen stopper, eller også kan optagelsen stoppes manuelt. Det er altid de sidste 6 sekunder før optagelsen stoppes, som gemmes på harddisken. Sekvensen er i slow motion og kan afspilles igen og igen. Og man kan analysere hele optagelsen billede for billede for at afsløre fejlen. Hele optagelsen kan selvfølgelig gemmes på harddisken til senere gennemsyn. Med interface-modulets hjælp kan man i PC'en registrere og gemme 4 signaler fra produktionsstyringen for at se, hvad der skete rent elektrisk i netop de kritiske sekunder. Magic Eye har allerede bevist sit værd hos flere større danske virksomheder. Den fejl, der opstod her i dag, det er, at vi har sådan nogen, vi kalder en stump, som senere bliver til en dåse. Den bliver transporteret igennem maskinen. Der sætter nogle indskubfingre herinde, som skubber den ind i en omrullerstation. De ting skal passe meget præcis for hinanden. Den fejl, der opstod her, det var, at hjørnet af stummen rendte imod en finger. Og det har man ikke mulighed for at se med det menneskelige øje. Og så kommer det sådan her ud. Og egentlig, der skulle den have set sådan her ud. Så går vi så ind og monterer Magic Eyes i maskinen op under. Man ser præcis, hvad der sker, hvad det er for en finger, der render imod. Og så går vi ind og retter fejlen. Og det hele, det tager cirka 15 minutter. Det er for det første, at det er nemmere at have med at gøre, og så kan man se det, man skal på det. Man kan komme tæt på produktionen, fordi kameraet fylder ikke ret meget, og man kan få de der stille og rolige billeder bagefter, og tydelige billeder, så man kan se, hvad der foregår. Med de produktions- og effektivitetsbetingelser og krav, vi bliver stillet i dag, og egentlig skal være stigende år for år, også, der betyder det, at vi skal være ekstremt hurtige til at forrette vores fejl. Men i fremtiden vil vi komme til at anvende Magic Eye mere, end vi har gjort førhen. Fordi produktionerne kommer til at køre hurtigere og hurtigere. Når du er oppe og kører 450-500 takter med en maskine, så kan det menneskelige øje under ingen omstændigheder følge med. Der er store fordele og penge at tjene med denne detaljerede form for fejlfinding.